til at bestemme over dig selv og din egen fremtid. I Danmark har vi demokrati, som andre mennesker i andre lande går i døden for. Demokrati, der er grund til, at vi som unge mennesker kan indrette vores liv præcis som vi har lyst til. Derfor synes vi, at du skal tage en ven i hånden og gå ned og stemme den 17. november. Og husk, kommunalvalget er 6. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna